cale pétard entre mes dents. Bah ouais, j'en avais j'en avais Lisa? Hvad skal vi sige? Ja, tak. Hvad skal vi så gøre? Tak. Mira? Ivans? Tajik? Martin? Nicole? Nora? Johan? Sebastian? Aranda? Og så kan jeg ikke huske, hvad du hedder? Sofia? Og hvad du hedder også? Patricia, var det sådan det der? Super. Sofia, dejligt. Tror jeg, at I ved at vaske? Det tror jeg ikke. Nu er jeg lige ved at være klar til at krydse af også. Og det er en lille grad. Nå, hvad siger jeg?